Sí, así sí. Vale, todos fumos, padre. No te pienses. He lives there, yeah. The time he gets tired. Just start heading for us. That's gonna be okay, yeah. When it's tricky, they want to talk to me. Come on, they're coming there, yeah. It has to be, yeah. Good. Good. Thank you, son. How about who's it, Danny? Right, what? What's that? Hey, Millen. How the dog's like? Yeah, Emma, Emma. So why not stood by there? Oh. Me? Come on, yeah. Yeah, that's good. Yeah. Yeah, I'm doing it, you're here for it. See you. It might be here. Here. Oh, they're doing a slide. You ready to next, next meter? Six. I don't know, see you. Starting to move. Right.
næsten. Ja. Nej! Nej. Det blev ved de 16. Der var en streg til hende. Må jeg prøve at låne den der? Tak skal du have. Ved de 28. Der er sgu ikke nok træk i hende. Nej, der er ikke.
smutte. Og der var en streg henne. Det var sådan forkert, den klappen her. Ja, det var også. Det er noget pis. Fire. Det gik? Ja, for satan. Høj. Og seks. Det var en sporvogn. Det var seks. Så Henning. Ja, nu og nu. Det tror jeg. Nej. Seks. Skal du ikke vel? Ja, selvfølgelig. Det blev 22. 22. Nu får du en direktør. Det kan jeg lide, Henning. Ja. Der blev en streg, det er det. Six.
16. De tæller også med. Det blev 22. Sejsten. Seks. Seks og tyve. Nej, det kommer sgu ikke, den er stopper. Det er jo 26. Ja, det er nok.
sejt, det her. Ja, du skal stå her. Det var fire. Jeg skal gerne komme der. Det er sgu for tynd, Henning. Fire til hende. Jeg kan sgu se hende. Hvornår til jeg kom? Nummer to.
Det var så lige reglen, han fik. Jeg kommer her. Nej, Morten. Det blev ved i 18. Okay. Ja. 14. Nej, det var 6. Det er fint, ja. Så fik jeg en direktør, nej. Hej. Underdirektør. Og det blev ved 6. 6. Der blev det hernede. Ja. 6. Ja. Det var 2. 6. Også en klap, så. Så er det 8. Ej, så skulle det. Det blev 8. Det var 2. Nej. Det var ikke sådan lidt. 3. Det er det, det er noget. Jeg spiller ellers på en dobbeltgardering. Men der blev en streg. Det er nødt til dobbeltgardering. Der var sgu ikke noget til. Nej, også. Der var ikke noget af det. Nej. Det er sgu ikke noget nemt noget. 3. Det var 6. Så er det 14.
bjørnen. Nej, for det skal ikke. Højt. 36. Ja, nu der, det der, vi prøver. Ej. 4. 38. 46. Altså, nu er 30. Hvordan var det 4, sagde sidste gang? Jo. Ja, ja. Det er 12 nu, ikke? Ja. Da det går til 36, nabo. Ja, som det er. Da det går til 36, hvis du sagde 46, er det kun 44. Det er 44, ja. Nu er det rigtig grise, den her. Så kommer det sgu ikke. Det bliver ved de 44. Se, jeg oplever for meget. Ja, det var godt, det første. Ja, det var en god serie. Nå. 24. For mig? 24. Her er 6. Jeg har set det, hvis jeg er blevet. 32. So, 10. 64. Number 12. Det blev ved 10. Jeg blev lige flyttet. 72. Altså, jeg siger, der var en. Specielt. Hvor mange var der der? 4. Mange 4. Okay, there you are. Det blev ved 2. Det var ikke for 10. Jeg sagde, man var nok 10. 4.
skulle jeg give hurtigt. Ja, kampen. Det får du. Det blev med to. Du er lige i gang med at samle, at der er noget, der er en smøg. Ja, du går roligt, han. Ja. Løb mig, Hans Bjørn. Det var fint, det. Det var rigtig fint. Nej, det sgu da løg. Hvad fanden er det? Det var ikke sådan, for. Det var meget godt. Det blev ved, de hørte det. Jeg er sgu nærmest at fæbe på nu, ja. Ja. Det er jo ikke, hvad jeg har lavet, hvis jeg har gået af, ikke? Site, yeah. Og hvor skal vi lige komme til? Six. Oh, heaven, no. Do it, Lloyd. We petite. Hvad er gang med her, vejen?
lever i nian der. Sæt nu det her. 26. Der skal have en bremser på en. Hey, Fag. Ja. Og han skal nærmest. Jeg er ikke en ski forstand på det der med at man skal fyre. Intet. Har du ikke? Overhovedet intet. Jamen, det er godt, så er der ro, ikke også? Hvordan? Det er ikke for... Hvordan kører? Tror at Per vil have en at sidde. Ja, hvis han gider Per, så kan han... Jamen, så får vi bare en der. Og det er bedre, end det går kluder i. Ja, ja, han ved. Ja,
blev ved 12. Det blev en streg. Det er lort for godt. 24. Gik lige i hullet. Ja. Var det to? Thank you.
16. Tak for kampen. Tak for kampen. Det gik jo fandme godt, Henning. Ikke godt nok, ja. Kan du finde ud af at føre? Nej. Nå. Der er ikke sgu forbi hovedet. Gider du at sidde ved tavlen? Det gør jeg da. Så kan du bare slappe af, Henning. Det var godt. Ja. Det smager af tavlen. Ja, jo, det ser vi. Jeg tager, så tager vi halvdelen. Jo, jo. Vil du gerne?